må du købe nogle. Prøv at I kan selv læse, hvad der står. Prøv at læse, hvad der står. Kommer en bil. Du skal i hvert fald ikke spise det. Er den elektrisk, den her, eller hvad? Elektrisk. Tak.
Det er nok til mere om, når vi Så ligger det der. nu skal vi til at trække luft i de her masser. Okay. Og det gør vi op på krogen her. Det der sker, når vi trækker dem, det er, at vi trækker en masse luft ind i. Det gør, at massen den udvider sig med omkring 20%. Og derfor skal farven også strække sig over et større område. Så hvis vi gjorde det med de grønne og røde her, så er det lidt ligesom de lysegrønne og mere lysrød. Og de her, de vil bare blive hvide og sådan en cremefarve, fordi de kan tilføje noget farve til dem. Udover selve farven, så bliver de også mere knasende og porøse. Så det bliver sådan, det er derfor, at det bliver sådan lidt de nemmere at tygge i, sammenlignet med andre bolsjer. Håndter. Fordi vi lader trækkende bolsjer, så er det kun ligesom, så skal de ikke skæres over på samme måde som de runde bolsjer, så derfor er det kun én af de her masser, man kommer til at se. Så Thor han trækker 3 af dem sådan halvt, eller siger man så bare for at de bliver brøse og knasende ind i midten. Og så kommer jeg til at trække en lidt mere end de andre, som bliver hvid udenpå. Som bliver lidt lysere. Det er omkring 80-85 grader lige nu. Au, au, au.